Vi kan sige godmorgen fra Nongbadjak her mandag morgen, og der er jo kæmpe store nyheder her ved Nongbadjak her til morgen. Ikke nok med, at fiskene her har fået en kæmpe masse foder at spise, men vejret er jo lækkert, og så prøv at se her engang, hvad er der sket? Jamen det er helt fantastisk, at det overhovedet kunne ske. Det er jo sket, der er kommet små ænder i Nongbadjak. Et mirakel, der simpelthen er over alle mirakler. Vores and har fået, jamen hvor mange er der? Er der to små, jamen der er der to små ænder bagved. Hvad er der foran? Er der noget? Nej. Ja, der er to små. Vi har fået unger. Vi har fået en flok ande. Rappeænder, unger i Nongbadjak Park i Udaontani. Det er jo helt vildt. Jamen for satan da. Og så har vi Nongbadjak som budvejer og kinder. Og så har vi, vi er jo i Udaontani. Det er jo helt nemt at se her. Lækkert. Og selve vejret er jo også helt fantastisk. Dyn. Men hvor fanden er mågerne henne? Ingen måger overhovedet. Det er mågefrit. Totalt mågefrit. Hvad sker der? Vi må ud og kigge. Jeg ser, mågerne har ændret placering. Mågen er røgnet over på den anden side her af rækværket og sidder her og hygger sig. Det kan vi jo ikke have. Vi skal have mågen tilbage igen, og hvordan gør vi det? Det kan vi kun gøre ved at lokke med mågen. Og det kan vi gøre her ved at give lidt mågefoder. Og så kan vi se her. Hvis vi giver lidt mågefoder, så går det ikke. Så kan det ikke gå lang tid før. Vi kan godt se, at der er en del fisk